Hej, jeg angler igen, og i dag vil jeg gerne tale om Søndagsloven forlanges alle. Det er fra den 27. juni fra gården. Herren kommer. Lad os bede. Herre Jesus, jeg takker dig for dit ord. Lad os forstå dit ord. Jesu navn. Amen. Og vi vil færdes er, I skal blive hadet af alle folk for mit navns skyld. Det er Matthæus 24, vers 9. Når den bevægelse, som går ind for den tvungne helligholdelse af søndagen, bliver de dristigere og stiller skærpede krav, vil det blive forlangt, at vi, der adlyder Guds bud, skal dømmes efter landets love. De vil blive truet med bøder og fængselsstraffe, og nogle vil få tilbudt høje stillinger eller andre goder, mod at de til gengæld afspærrer deres tro. Men de svarer uden vaklen, vis os for vilfarelse ved hjælp af Guds ord. De, der så anklaget, fremføres et kraftigt forsvar for sandheden, og nogle af deres tilhørere leder sig overbevise af dem og beslutter sig til for fremtiden at adlyde alle Guds bud. På den måde bringes lyset til tusinder, som ellers aldrig ville have fået kendskab til disse sandheder. Samvittighedsfuld lydighed mod Guds ord vil blive behandlet som ofre. Forblindede af Satan vil forældre behandle deres troende børn med hårdhed og strenghed, og herskaber vil undertrykke de tjeneste folk, som adlyder Guds bud. Kærlighed vil blive forvandlet til had, og børn vil blive gjort arveløse og fordrivet fra deres hjem. Paulus ord vil gå i opfyldelse. Sådan skal også alle de, som vil leve et gudfrygtigt liv i Kristus Jesus, blive fortrudt. Hver anden Timotheus 3, vers 12. Når sandhedens forkæmpere nægter at helligholde som mænd, vil mange af dem blive kastet i fængsel, mens andre vil blive landsforvist eller behandlet som slaver. Under disse forfølgelser vil Herrens tjeneres tro blive prøvet. De har trofast forkyndt for advarslen og kun holdt sig til Gud og hans ånd. Guds ånd, som har påvirket deres hjerter, har tvunget dem til at tale. Men når en storm af modstand og forsmældelse bryder løs over dem, er der alligevel nogle af dem, som vil fyldes med forfærdelse og udbryde. Hvis vi havde forudset resultatet af stor forkyndelse, ville vi have tiet. Vanskelighederne tårner sig op omkring dem. Satan hjemsøger dem med utallige fristelser. Det arbejde, de har påtaget sig, synes dem nu uoverkommeligt. De trues med tilintetgørelse. Den begejstring, som tidligere opfyldte dem, er forsvundet, men de kan alligevel ikke give op. De føler deres uendelige hjælpeløshed, og derfor søger de styrke hos den almægtige. Det var teksten, og vi kan ikke anderledes, men vi skal stå fast. Det bliver vigtigt, at vi ved, hvad der står i, at når man stiller os hen for mulige domstole, at vi kan gøre rede på, hvad vi tror på. Og vi skal også bede om Helligånden, at han leder os. Det er også det. Herre Jesus, jeg takker dig for dit ord, jeg takker dig for din kærlighed. Takker dig. Du viser os, hvad vi kommer til at ske. Giv os til den tid, at vi har mod til at stå ind for det rette. At du giver os Helligånd og sender dine hellige engle rundt omkring os. Og lad os nu forberede os på de tider, at vi studerer i Bibelen og ser, hvad der vil komme til et skid. Jeg vil lov at prise dig og takke dig. Giv os din Helligånd og tak for alt, hvad du gør. Beskyt også vores hjerte. I Jesu navn. Amen. En rigtig god dag til dig. Hej.